Åh, hej folkens! Velkommen til jeres yndlingsserie Lort fra internettet. Serien, hvor jeg køber lort fra internettet, og så ser vi, om det rent faktisk er noget i orden, om det faktisk var helt fint, eller om det er det rene lort. Og i dag har jeg været inde på Wish, og jeg har let efter en ting, som mange af os rigt, rigtig godt kan nyde, det er SD-kort. De er super, super praktiske, de fås i massevis af størrelser, masse forskellige hastigheder også, og er rigtig, rigtig praktiske til både at udvide, men også at være den primære plads i mange forskellige ting. Så er det som eksempel det kamera, jeg bruger lige nu, som har et 64 GB SD-kort i lige nu, og udover at være 64 GB, så er det også et rigtig hurtigt, hurtigt SD-kort, hvilket hjælper rigtig, rigtig meget med overførsel, og i det hele taget også bare det at optage 4K på det, det, Rigtig godt for det. Så det kan få os i alle, alle prisklasser fra de helt billige til de helt dyre. Bare for reference, et SD-kort lignende det der sidder i kameraet lige nu koster 400 kroner den dag i dag. Det, det er helt absurd at tænke på, hvor meget plads der er på de her kort her egentlig nu til dags. Hvis vi tænker på det her kort her, som der er et øh, micro SD-kort, det er et 64 GB SD-kort. Det er faktisk lidt et, et, et hurtigere af dem også. Og det med, at det er på størrelse med en men det er jo sindssygt, hvor meget plads du har på det. Og det her, du kan få nogle, der er 256 gigabyte. Rimelig nemt. For 900 kroner kan du faktisk få et 256 gigabyte kort, der er okay godt. Det er helt sindssygt. Men selvfølgelig kan du få et latterligt billigt et inden på Wish Og jeg har købt et 256 gigabyte SD-kort. Det står der faktisk direkte på forsiden her. Det står der, der det der er i. Og ja, det har jeg givet den sølle sum af 50 kroner for. Så har vi lige sparet 850 kroner for det her SD-kort. Eller har vi snydt os selv for 50 kroner? Der er kun en måde at finde ud af det på. Og her har vi det så. Det her er et Extreme Pro 256 GB kort. Det er det samme design som det kort, jeg har lige nu, som er et 64 GB kort. Og ved du hvad? Det vil da være sindssygt lækkert at kunne opgradere mit SD-kort til et 256 GB-kort. Hvem vil da ikke have lyst til det? Det eneste, der er du nemt med det her kort, det er, at der står Kim's not. Og der står ikke Sandisk, som deres original skulle gøre. Så det, med, det er ikke engang Kingston, det originale brand, Det, er, det skulle have stået Sandisk oppe i toppen. Og ja, er det her så rent faktisk 256 GB? Fordi jeg ved ikke, om mange er opmærksom på det her, men det er muligt at hacke controlleren, der sidder i sådan nogle her SD-kort her, til at påstå, at de er større, end de rent faktisk er. Hvor at resultatet vil være, at ja, Windows vil sige, når 256 GB, det, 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 kommer garanteret til at ske, når vi sætter den her ind i computeren. Så får vi at vide, ja, den er rent faktisk den plads, der står. Men selve chippen der sidder i er ikke 266 gigabyte og så begynder den bare at skrive over sig selv hver gang man når til enden. Så spørgsmålet er så altså, hvor stort er det her kort rent faktisk og er det her 266 gigabyte? Har vi fået en sindssyg deal eller har vi fået måske et 8 gigabyte kort som der svindel. Bare lige for at sige det, at opslaget original var for 32 GB kort. Jeg vil faktisk sige, at 32 GB ville faktisk være rimelig okay. Hvis vi kunne få 32 GB, som der også samtidig med er den hastighed, der står på kortet for 50 kroner, ville det faktisk have været helt okay. Så lad os gå over til computeren og køre nogle test på den her. De to test, vi skal tage, lave på det kort her, det er et Hvor hurtigt er kortet? Er den rent faktisk med en læsehastighed af 95? megabyte i sekundet. Ja, jeg tvivler på det. Og øh, er det her kort nu også i 256 gigabyte? Lad os hoppe over til computeren og lave testene for at se, om vi er blevet snydt. Godt, jamen øh, så har vi jo her, der har vi jo det fine SD-kort. Og vil du være lad os smække det ind i kortlæseren? Og det er lige vigtige selvfølgelig at sige en ting, det er, at når du forventer, at det her det skulle køre 95 megabyte i sekundet i læsehastighed, jamen så er det selvfølgelig vigtigt, at du har en USB 3.0 kortlæser, fordi ellers så vil det blive bottlenecket af USB 2.0-hastigheden. Så jeg har en kortlæser, der er. Der kan jeg burde kunne læse den her til fuld hastighed. Og øh, det burde være en af de her USB-drag E, F, K eller L. Jeg tror, det er L, den vil komme i. Så lad os prøve at se, hvor stor den er. Jamen, øh, her popper den frem, og øh, her har vi den. Og som I nok kan se, den står som 256 gigabyte. I ved, sådan er det jo altid. Windows viser altid lidt, lidt lavere, end det er, på grund af den måde, at bytes noget virker, bla bla bla, lige meget. Men den viser rent faktisk den fulde størrelse. Så ja, du ved, så vil en normal forbruger jo nok tænke, fedt, jeg fik lige en kæmpe deal, men lad os lige prøve den første test. Lad os prøve at teste hvor hurtigt er det her SD-kort? Fordi en ting, der er, når du køber den her type SD-kort, der køber du det jo meget på grund af, okay, det er et hurtigt kort, og det er også en vigtig ting, når du optager for eksempel 4K og så, så er det vigtigt, at det er et hurtigt SD-kort. Så lad os prøve at teste og se, hvor hurtigt er det her SD-kort? Er det her? Har den en cirka hastighed af 95 MB sekundet? Hvis den har det, jamen, så er det, lover det rigtig godt for det her kort. Men øh, lad os nu ikke være alt for hurtigt til at rose det her kort. Lad os se. Den er i gang med at øh, læse kortet. 19 megabyte sekundet. Og en skrivetest af 10 megabyte i sekundet. Jeg synes ikke rigtigt, vi får den fulde hastighed der, vi havde øh, håbet på. Øhm, men jeg vil sige, 10 megabyte writing speed, det er ikke det værste, jeg har set. 10 megabyte i sekundet kunne have været så meget værre. Og lad os lige prøve at bruge et andet værktøj for at prøve at se, om vi eventuelt kan få nogle andre tal end den her. Godt, så vi kan se, at vi har en læsehastighed omkring de 19-20 megabyte i sekundet, og vi har en skrivehastighed på omkring 9-10 megabyte i sekundet. Det er jo selvfølgelig en lille bitte, bitte smule ringe, og er ret langt fra, hvad de vil lover på læs op til 95, og skrive op til 45, det med, at det er fem gange så lavt i læsehastighed og fire gange så lavt i skrivehastighed. Hvilket jeg vil sige, det passer nok ikke helt. Det er også meget sjovt, hvordan de har ændret titlen og det hele, og den koster 68 kroner nu. Mm -hmm. Vi er i stedet i prisen, du ved. Vi har mange gode kunder her. Så øh, det er jo rigtig godt. Men øh, den største test, jeg vil sige med, den her, med det her SD-kort, der er, er det her SD-kort rent faktisk så stort, som det påstår, det er? Vi kan prøve at køre fake flash test. Og det vi kan bruge den til, det er, at vi simpelthen kan køre en test. Den vil slette alt, hvad der er på kortet, og så vil den prøve at se, hvor meget plads er der rent faktisk på det her SD-kort her. Så skal vi bare prøve at køre det, og så ser vi, hvor stort er det her SD-kort rent faktisk. Så vi vil formatere den. Ja, lad os det. Det er helt i orden, det er L, det er den der store der, og det er måske en god idé at lige tjekke efter, ja det er det rigtige tal, kør. Så det der nu sker nu, det er at den er i gang med at skrive en masse ting til det her SD-kort her, og efter det er sket, så vil den kunne fortælle os, hvor stor det SD-kort er. For at forstå, hvordan det her det fungerer, det er fordi, at det er muligt at hacke et SD-kort, som sagt, så den bare går i et loop. Det vil sige, lige så snart den for eksempel, hvis nu den rigtige størrelse er 8 GB, jamen så lige så snart, at du har lagt 9 GB på, jamen så har den jo ikke en plads til de der sidste 1 GB. Men det den så gør, det er at den bare, i stedet for at lægge det oven på toppen, og du ved, der hvor der skulle have været noget, jamen så tager den bare og skriver det, du skrev i fra starten af. Over. Så ja, der vil være plads på sådan et SD-kort. Altså, du vil faktisk godt kunne gemme 256 gigabyte. Problemet er altså bare, at du skriver over sig selv, så du vil miste alt, hvad du ligger på. Så du vil godt kunne bruge det, men lige så snart du rører ud over den ægte størrelse, jamen så mister du alt, hvad du lægger på. Så vil, du ikke, så vil alt det gamle i hvert fald forsvinde. Nej, en write-error ved sektor et eller andet, det, det lyder rigtig godt, lad os bare prøve at køre videre, det er helt i orden, det, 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 det sker jo Godt, Den, den, den jo helt ud, det er rigtig godt i hvert fald indtil videre, godt tegn på det Nå, jamen øh, ved hvad, det, det, vi er vist blevet snydt mere end jeg troede øhm, Videoen her var oprindelig mening, jeg ligesom ville prøve at advare jer lidt derude omkring at rigtig, rigtig mange synes, at Wish er fantastisk, og ej, der er så mange gode ting, men man må også advare om, at det er altså et markedsplads, ligesom eBay og så mange andre sider. Det er ikke Wish, der sælger tingene, det er tværtimod individuelle sælgere, der sælger tingene. Og en grund til, at jeg lige præcis vælger også at kigge mig på Wish, det er, fordi, der er absolut ingen kontrol med, hvad det er, der ligger på Wish. Og det her det er et rigtig godt eksempel på det. Og bare lige for at vise, hvor åbenlyst et kopiprodukt det her er, prøv at se, kan I se forskellen? Det jeg har her... Det er et 64 GB uh, sandisk SD-kort, det er et officielt kort, det kører også den hastighed, det skal være, og den leverer faktisk varen. Hvorimod det her er det falske Kimsnot. Hmm, det er Kim-snot, du ved, uh, eller SD-kort. Og uh, min testing af det her kort her, det sluttede faktisk ret meget hurtigt, end jeg regnede med, at det ville gøre. Jeg regnede med, at jeg kunne fortælle jer, hvor meget at det her kort rent faktisk er. Også så vi kunne finde ud af om 32 GB kortet rent faktisk også var 32 GB, eller om det også var svindel. Men øhm, desværre, så vil det her kort her ikke lade mig teste mere, fordi at hvis vi lige prøver at smække det ind i min kortlæser. Sådan der. Nå, du skal formatere disken for at bruge den. Vil du gerne gøre det? Ja, det vil jeg da gerne. Selvfølgelig vil jeg da gerne have mit SD-kort tilbage. Start. Og så sker der ikke mere. Så det, er den her test her, som vi har udført på dem, og det er en meget, meget simpel test, og en test, som et SD-kort skal kunne overleve, det er simpelthen bare, at vi har bare writet direkte til de individuelle blokke. det har dræbt SD-kortet. Så SD-kortet her er effektivt bricked. Ja, den kan stadigvæk detektes, men den kan ikke skrive noget længere. Indødt virker på det SD-kort. SD-kortet er 100% dødt nu. Så øh, det var rigtig godt, det døde allerede efter en test Eller sådan noget, så det var rigtig godt Så rigtig godt produkt øhm, Så lige for at sige det Hvis det ser for godt ud til at være sandt Især når det gælder sider som Wish, så er det sikkert for godt til at være sandt i det her tilfælde her. Og når det gælder sådan noget som de her SD-kort her, så er det ikke det værd at købe noget, der er alt for billigt. Husk, det er din data, du prøver på det. Det er for eksempel det, jeg vil optage de her videoer på. Og ærligt hvis jeg sad her med det her 256 GB kort, på sådan en her kort her, kunne du potentielt, hvis det rent faktisk var den størrelse, kunne du gemme cirka 5 timer 4K-indhold på, eller sådan noget den stil for mit kamera af. Og ja, det vil være meget nice, ikke? Men prøv at tænke, hvor meget video... Hvis du faktisk sad og optog helt ud på den her, hvor meget arbejde du kunne spille ved hasningen her. Så det, det, er ikke det værd. Og ja, det er åbenlyst for 50 kroner, var det en fake. Men jeg vil være faktisk virkelig nysgerrig for, hvor stor var den her. Fordi du kan rent faktisk godt med fake kort øh, begrænse den, sådan, så du ikke skriver over og sådan noget. Men... Øh, ja, det er ligesom lidt umuligt, når det her kort er det vælger at crappe sig selv undervejs, så det var Lort for internettet, det der. Det var i hvert fald en omgang Lort. Og ja, øh, yeah. så dyr er jeg nu med jeg er only SD-kort, altså heller ikke længere. Anyway, jeg vil sige rigtig mange tak for det vej, som med den her lille korte lort for internettet. Og så vil jeg sige, hvis der er andet lort for internettet, du gerne vil se mig købe og teste, om det er for godt til at være sandt, eller om det rent faktisk måske er rimelig okay, jamen så læg en kommentar nede i bunden. Og et stort like vil også være rigtig, rigtig dejligt. Det ser jeg da rigtig stor pris på. Så vil du, jeg egentlig bare vil sige, at mange tak for at med, og ja, siger.